Goddag YouTube. Jeg vil lige vise jer den her verden, imens jeg lige snakker om nogle ting. Mig og Markus har lige nu vi stoppet med at lave Minecraft og lagt noget forskelligt ud, som noget to, og jeg har lagt også noget terraria ud, hvor jeg spiller. Og undskyld, jeg taler lidt lavt. Vi begynder på en terraria snart, for Markus han køber terraria, og så spiller vi sammen. Yeah, woohoo, woohoo. Og det var bare lige det jeg ville sige, og så skulle jeg også lige vise mig min verden. Jeg har lige været nede og lavet det her svært. Ja, så skriv det i kommentarerne, hvis I meget gerne vil have terraria. Jeg spiller terraria. Ja, altså, og jeg skal købe også, eller jeg ønsker mig Skyrim til min fødselsdag. Så vil jeg også. Ja, så jeg har fødselsdag. Lige efter jul, det er meget dejligt. Den 12. januar. Du må gerne komme. Ja, det du party. Det er lige Rasmus, der ødelagde min video. Nå ja, jeg har en lillebror. Altså, det er nok nogle af mine venner, der allerede ved. Det er mit svobror, det der. Ja, det var egentlig bare det. Jeg har ikke fundet på min storebror. Han er venlig nok, og han hjælper mig meget. Så, jeg finder på alle mine. Jeg har heller ikke nogen morfar. Nej. Ja, han tæller slet ikke. Nej, vi ses. Farvel.